Jeg hedder Henning Forbæk, jeg er firmaet, der hedder Fortech, og jeg har lavet en lille værktøjsveksler til små robotter. Så en automatisk værktøjsveksler, så robotten selv kan skifte værktøj. Fortech så et behov for at kunne lave en automatiseret løsning, hvor en robot selv kan gå hen og skifte fra et værktøj til en anden. Det vil være et produkt, som vil være rigtig effektivt til at sikre, at de her små serieproduktioner ude på forskellige danske virksomheder, de pludselig bliver langt mere rentable. At man ikke skal bruge en medarbejder eksempelvis til at stå og skifte værktøjer på en robot hele tiden. Værktøjsvikleren er lavet sådan, at når man kobler sig ind på et værktøj, så kobler den automatisk elforbindelse, det siger både strømforsyning, men også sensor, som man bliver koblet på. Og luftforbindelse bliver også lavet, så det hele bliver faktisk koblet på i samme forløb. Da jeg begyndte at udvikle værktøjsvikleren, så havde jeg selvfølgelig en idé om, at jeg kunne 3D-printe selve kroppen i den. Ikke? Og det gav så mulighed for at lave en masse spændende design på en måde, der er frit slag i at udforme sådan nogle ting. Det, der er anderledes med den her case i forhold til, hvad vi normalt ser, er, at produktet er designet til at kunne 3D-printes. Ofte så er det den anden vej rundt, at produktet er designet til at kunne traditionelt bearbejdes eller fremstilles, men ønskes 3D-printet. Det vil sige, at man får ikke fuldt udnyttet alle de muligheder, der er ved 3D-print. Henning er en af de få designer, der er i stand til at kunne lave en så kompleks geometri, som det her produkt trods alt er. Man har virkelig kunne drage fuld udnyttelse af de designfrihed, som 3D-print-teknologien i SLS har givet ham. Da jeg starter på det her forløb, der er jeg sådan set en forventning om, at jeg kunne komme frem til at have en prototyper, noget der kunne vise, at konceptet faktisk virkede. Det endte faktisk med at gå meget bedre, fordi at i løbet af projektet der er jeg faktisk kommet så langt, nu at jeg faktisk har et færdigt produkt, jeg kan begynde at sælge. Ja, altså for Fortech betyder det her faktisk en ret stor skift, fordi fra de sidste 20 år har jeg faktisk været konsulent og solgt timer. Nu er jeg jo gået over og begyndt at producere produkter til at sælge. Så jeg laver faktisk et kæmpe skift fra at være konsulent til at være producent.